Hvor mange gange har du vundet? Vundet cykelløb? Det har jeg heldigvis gjort nogle gange. Så meget har jeg heller ikke vundet, men jeg plejer nu nok at vinde et par gange om året, så må det ikke, jeg har vundet... nu har jeg jo cyklet i 19 år, så i det hele, så har jeg sikkert vundet omkring 50 cykelløb, tror jeg. Men det er jo fra alle årene. Hvornår går du i seng? Jeg er desværre dårlig til at gå tidlig i seng. Hvem er din yndlingsrytter? Dansker, så synes jeg Mathieu Breschel, han er virkelig, virkelig dygtig. Også en ryttertype, jeg ser op til. Og jeg kunne godt tænke mig at køre lige så stærkt som ham. Har du fans? Det har jeg måske et par stykker. Måske dig.